Jamen, det giver jo ikke nogen mening. En ganske almindelig læge i Konseje. Han er ikke en almindelig læge, desværre. Vi har fundet en række anonyme skrifter i Altona, som vi ved, Struensee er forfatter til. Hvilke skrifter taler vi om? Tanker om bundens rettigheder. Forslag til halvering af bundens forpligtede arbejdstid. Forslag til afskaffelse af godsejernes ret til fysisk at straffe sine bønder. Det er grundlæggende spørgsmålstegn omkring hele ideen om godsejernes ejerskab af bunden her under stavnsbåndet. Jeg er ikke færdig. Afskaffelse af tortur under afhøring af fanger og kriminelle. Begrænsninger af kirkens indflydelse i folkelige interesser. Grundlæggende spekulationer om religionens fordummende natur. Der er over 100 sider af den slags. Kongen lader sig diktere direkte af en oplysningsmand. Danmark er en af de sidste bastioner i et ellers fordærvet Europa. Hvis vi bliver ved med at lade udlændinge som Struensee komme ind i landet med deres ukristelige idéer... Må jeg minde dem om, at vi er flere udlændinge til stede her i dag? Bernstorff, der er ikke en her i lokalet, der ikke beundrer dem og deres virke. De kan ikke blive ved med at tillade en så farlig mand som Struensee ved hoffet. Det vil være utilgiveligt i alles øjne.